gentest, og hvordan får man foretaget en gentest. Menneskekroppen er opbygget af celler, og hver celle består af 23 kromosompar. Hver af disse kromosomer består så af 20.000 gener og ca. 3,2 milliarder DNA-byggeklodser. Disse klodser kalder vi for T, A, G og C. DNA-byggeklodserne sætter sig sammen på forskellige vis og former mennesker som et komplekst væsen. Gentest er det nyeste inden for genteknologi. Men man gerne foretager en gentest, skal man tage til en speciallæge og aflægge noget DNA til analyse. Der ses dog en forøget tendens iblandt danskerne til at få taget en digital gentest, hvor patienten indsender noget DNA til et laboratorie, som undersøger det og tilbagesender resultaterne. En gentest fungerer ved, at man sekventerer en DNA-streng, altså at man skiller den ad, for at finde ud af, hvilke kromosomer, som indgår i barnets DNA. På den måde kan man allerede fra fosterstadiet finde ud af, om barnet vil blive født med et handicap, eller om det senere i livet vil blive ramt af en sygdom. Gentest kan man bruge til at finde kromosomfejl i f.eks. et barns DNA, som afslører, om barnet har nogen arvelige sygdomme. Så hvis barnet har en kromosomfejl, som gør, at der er en risiko for at udvikle Huntingtons, kan gentesten fortælle det. Tester man også barnets mor og far, kan man finde ud af, om barnets gen er dominerende eller vigende. Er barnets gen dominerende, vides det med sikkerhed, at barnet har sygdommen eller får det senere i livet. Ved hjælp af gentesten kan man finde ud af i store træk, hvordan barnets fremtid kommer til at forme sig i forhold til dets helbred. Den danske befolkning er delt lige op i to angående meninger om gensekventering. 45% mener, at de ikke vil kende deres barns fremtid, når det kommer til deres helbred, altså om det har et handicap, eller om det vil udvikle en sygdom senere i livet. Gensekventering har allerede været i gang i en kæmpe effektivisering. Ser du, for blot 16 år siden fandt man ud af at bruge og læse genkoder, så man kunne kigge efter de her kromosomfejl. Dengang kostede en gentest helt op til 20 millioner kroner, og den selv samme operation i dag koster imellem 10 og 20.000 kroner. Med de nuværende fremskridt kunne prisen sågar falde ned til et par tusind, så man kunne gøre testen til en potentiel hvermandseje. Lovgivningen siger i dag, at man ikke skal tvinges til at vise sine gentestresultater til en arbejdsgiver, f.eks. under en jobansættelse. På den måde kan ansætteren ikke vælge en medarbejder frem for den anden medarbejder på grund af vedkommendes gentestresultater. Med nutidens teknik er det muligt allerede 9 uger inden i graviditeten at genteste et foster. Dette gør det muligt for et forældrepar at overveje en potentiel abort, hvis barnet har en gentest, som viser noget, som forældreparet ikke rigtig ønsker.